Hej og velkommen til en ny dag her i mit liv. Jeg starter vloggen lidt sent. Det er nu klokken 12:41, og vi har fået spist frokost. Og jeg ved sådan set ikke, hvorfor jeg starter vloggen så sent, men ja. Der er åbenbart gået et eller andet galt, så jeg ved ikke, men ja. Men jeg talte med min mor her i går, og så sagde hun, at hun ville gå ned med min computer i dag. I dag er det tirsdag. Men I ser først der på onsdag. Men jeg har lige sat min iPad til at så uploade dagens vlog. Altså den, hvor jeg fangede en fisk og så kyssede en fisk. Så den kan I godt glæde jer til at se. Den er lige ved at blive uploadet nu. Og så skal jeg lige smide thumbnail på. Det er træs, jeg ikke kan smide thumbnail på imens, fordi... At, eller jo, det kan jeg godt, men så skulle jeg bruge den app, som hedder Puffin, men det kan jeg ikke få lov til at så uploade derfra, fordi at den siger, at videofilen og sådan, den må ikke fylde mere end 500 megabyte. Så det kan jeg desværre ikke, så hvis der ikke er thumbnail på lige med det samme, så ved I hvorfor. Så nu ved I hvorfor. Men ja, nu klokken 12:42, som 18 minutter, så klokken 1, og så skal vi, nogen på, det hold jeg på, det ene hold, jeg er på, de vil cykle, og den, det går bare sådan, og jeg kører bare i min kørestol og sådan. Og så et eller andet med, så skal vi ned til en strand eller sådan noget. Så det skal nok blive fint nok, der, så kan jeg få lidt mulighed for at lave lidt timelapses og sådan lidt af hvert. Og sådan, ja, og sådan timelapses og sådan lidt forskellige billeder og sådan noget ved vandet, tænker jeg. Så det skal nok blive sjovt, men nu skal jeg lige have nu er den lige begyndt at så behandle her. Hvis jeg kommer lige til at trykke på skruen op knappen, så den, der kan man jo bare også lukke optagelsen på. Tænd og slukke optagelsen på. Men ja, jeg er lige ved at, videoen den er lige ved at blive behandlet nu. Så det jeg bliver nu, og så er der ikke så lang tid, før vi skal til at afsted. Så jeg tænker lige at sætte min telefon til opladning. Og så sætte på energibesparing, eller på flytilstand, fordi så går det lidt hurtigt med opladningen. Så jeg er jo nødt til at den løber tør. Men ja, det er det, jeg skal nu vente til den her vlog, den er offentliggjort. Så har jeg fået fri fra skole, og det er faktisk lidt tid siden, men vi fik ikke fri lige der, hvor klokken var 14:30, som vi plejer, men det var fordi, at mit hold, vi var ude på en havn eller sådan noget, og så dem, som der ville, de kunne tage badetøj med, og så kunne de bade i havnen. Så, og det kunne jeg jo ikke rigtig komme til. Så jeg havde min telefon med, som jeg altid har, og så lavede jeg lige et par timelapses ud over vandet og slow motion og taget et par billeder og sådan noget. Så de billeder, slow mo og timelapses og så billeder, det tænker jeg kommer nu. Og så nu klokken ellers 15:05, så er jeg her for 5 minutter, som det opdagede lige, at Niklas Asklinger han havde oplevet en ny video. Og det er jo tirsdag i dag, så det er 6 pack på 6 uger, han havde oplevet et afsnit af. Og så tror jeg, at Futter han havde oplevet en ny video, eller en ny blog, så det skal jeg også til at se nu. Så jeg skal sådan set bare lige til at se noget YouTube nu, så det er det, jeg har til mig at hygge med nu. Så er det lidt tid siden, og jeg har fået set lidt YouTube. Jeg har fået set den der vlog med Futte, og jeg har fået set den 6-pack på 6 uger med Niklas Askling. Og så havde jeg skrevet en besked
til min mor her for en times tid siden eller sådan noget, hvor jeg spurgte hende, om hun havde været nede i en computer med min computer. Og så ringede hun til mig lige her lige før, og så hun var nede i en computer der, at hun ringede. Og det hun kraftedeme fortæller mig, eller undskyld, det hun sørme fortæller mig, det er, at ham der manden, der rydde op i min computer, som fik alle de der lorte reklamer til at forsvinde permanent, sag, eller det har ham der manden i hvert fald fået gjort, sagde min mor, at han har fjernet alle de der reklamer, og der var vist også noget andet, han havde fjernet, og sådan noget, som det gjorde det. Men så det mor, hun fortalte mig, det er, at ham der manden, som der rydde op i min computer, han sagde, hvordan skal jeg forklare det? Ham der manden i computer, han sagde, eller min mor, hun fortalte, hvad han sagde til mig, eller sagde jeg. Men det, han sagde til min mor, det var simpelthen, at dengang jeg købte min computer, eller ja, dengang jeg købte den, det kan man vist godt sige, der burde, det han i hvert fald sagde, det var, at den computer, jeg har nu, den burde være hurtigere, end den er i forvejen. Så mor, hun fortalte mig, at han sagde, at for 1.029 kroner, så ville han kunne bestille en eller anden dims hjem, og så kunne han putte den i min computer, som min computer, den bliver hurtigere og bedre, sådan noget forhåbentlig. Og så kan jeg forhåbentlig komme til at lave GTA-video igen. Så det, på den måde, så er det jo faktisk en rigtig god ting, og så kan det måske også godt være, hvis han får gjort det på den måde, eller hvis han får skiftet noget ud i min computer og får sat noget nyt i, så kan det godt være, at min computer den bliver hurtigere til at redigere, og jeg kan lave GTA-videoer igen. Så det kan jeg jo sådan set godt huske, og så det han også sagde til mor, det var faktisk ikke i orden, det som Shark Gaming, de havde gjort, det der med, at de ikke havde givet mig, de havde givet mig en computer, som der rent faktisk skulle være hurtigere, men den ikke, ja, det er lidt svært at forklare, men i hvert fald, at den computer, jeg har nu, den skulle have været hurtigere, dengang jeg havde købt den og sådan noget. Så kort sagt, det han siger, det er, at det er simpelthen ikke i orden af Shark Gaming, at de gjorde det der. Jeg er ikke sikker på, at jeg siger det rigtigt, men jeg er ret sikker på, at det var det, de prøver at fortælle. Så det er lidt ærgerligt, men jeg troede bare, jeg skulle betale ham der mand for at få fjernet de der reklamer og alt det der lort der, som der bliver ved med at poppe op på min PC. Men det blev så udviklet til, at han skulle installere noget nyt noget på min computer, og jeg så skulle bruge 1.029 kroner på det, så det, ja, det er hvad der kan ske, så jeg kommer ikke til at have mange penge med på ferie, eller det gør jeg. Fordi at mor sagde til mig, at det bliver først efter sommerferien, eller sådan, fordi han skal først lige at bestille den der ting hjem. Men nu har ham der mand i hvert fald lige fået ryddet op på min computer og fået de der reklamer til at forsvinde. Så det er faktisk meget dejligt, men det der med den der ting der, og jeg skal betale, det er sgu mega ærgerligt. Så næste gang jeg skal have en ny computer, Så bliver det altså nødt i en computer, fordi, ja, det gør det altså. Så det var bare lige det, jeg ville fortælle jer. Så husk næste gang, I skal ned og kigge på en computer, så vær opmærksom på det, og så vil jeg råde jer til at gå ned i en computer. Det er ikke nogen reklame der, men jeg synes bare, at nu har jeg haft så mange problemer med det, og jeg synes ikke, at de skal opleve det samme som mig. Fordi det er rigtig træls, fordi nu kan jeg jo se her, jeg har ikke nogen computer i denne uge her, og så bliver jeg jo nødt til at lave vlogs fra min telefon af. Men hvis det ikke var sket, altså hvis jeg ikke havde købt den på Shark Gaming eller sådan noget, så havde det her nok ikke været sket. Så fuck jer, Shark Gaming, eller nej. Men bare lige for at sige det til jer, I skal altså være opmærksom på, når I køber computer. Hvad for nogle firma I køber dem ved og sådan noget der. Det kan godt være, at de finder nogle, der er mega billige og lækre og sådan, men altså, I skal finde nogle rigtige computereksperter, som for eksempel dem nede i JN Computer Frederikshavn, de har fandme været gode til at hjælpe mig med alle de spørgsmål, jeg har haft med skærme og sådan noget der.
Det har fandme været en god service, og det er ikke nogen reklame, bare ligesom I ikke bliver forvirret. Men ja, jeg synes bare lige, at jeg skulle fortælle jer det, fordi det var faktisk ret nederen at høre. Men det var da godt, at ham der i Jordan Computeren kunne fortælle det, fordi det er kraftedeme ikke i orden. Så kan det være, at jeg finder på at så skrive en klage til ChatGPT. Men ja, det var bare lige det, jeg skulle fortælle jer. Så er det lidt tid siden, og vi har faktisk fået spist aftensmad. Jeg har fået set lidt YouTube og været lidt på Facebook og sådan noget. Men det her, det er sådan set bare lige en afslutningsvideo. Men det, ja, det der klip der, hvor jeg fortalte jer om min computer, det, ja. Så det, ja, det ved jeg ikke helt, hvad jeg skal sige. Det er i hvert fald mega træls. Men den gode ting er jo sådan, eller hvis man, jo, den gode ting det er, at, hvad hedder det nu, det er, at jeg får det min computer tilbage, inden vi skal på ferie på lørdag, og så tror jeg, at det er nu, vi kommer hjem, eller sådan, så har de måske fået bestilt den der ting hjem, eller sådan, nu ved jeg ikke helt, fordi de jo rammer sammen i sommerferien, og sådan noget, så, men vi må håbe på det bedste, at der ikke kommer til at gå så forfærdelig lang tid, før at de får bestilt ting hjem, og de får lavet min computer, som den rent faktisk fungerer 100%, og er hurtig og lækker og sådan noget der. Så kan det måske være, hvis det nu er, når de får skiftet det der i min computer, så kan det måske være, at min computer den bliver hurtigere, eller det gør den, og så kan det være, at den bliver så hurtig, at den kan, eller at jeg kan få lov til at lave video med GTA 5 igen. Hvem ved? Man kan jo håbe. Men ja, det her, det var faktisk bare lige en afslutningsvideo, et afslutningsklip for den her blog her. Så hvis du godt kunne lide at se med i den her blog her, selvom at den, og jeg håber ikke, I synes, den blev lidt alt for kedelig med alt det der computersnak, ja, der har været i bloggen og sådan noget der. Eller de sidste par dage her med computersnak og sådan noget. Men det er jo mit liv, I følger med, så I skal jo også høre på alt det computersnak, sådan, hvis der er noget galt. Men ja, hvis du godt kunne lide at se med i den her dag, så må du gerne like og abonnere min kanal og skrive kommentar. Så ses vi i morgen til dag 29, tror jeg det var. Der gik min telefon lige. Der fik jeg lige bestået på, at der var lavet strøm. Men ja, indtil vi ses i morgen til dag 29, så ses vi i morgen. Så nu må jeg hellere få slået, for den løber helt tøjet. Men indtil da, så hej hej!